Dick Johnson har en besked til dig, og den er so good for your balls. Har dine kunder allerede spurgt til klunkevoks? Dick Johnson tilbyder nu dig, at du kan være en del af et af de mest hypede produkter på markedet lige i øjeblikket. DR.dk kårede klunkevoks til nummer 1 blandt forårets tendenser. Noget tyder på, at den nye dille blandt mænd er, at de nu også ønsker god hygiejne på klunkerne. Klunkevoks er ikke et fucking hårfjernerprodukt, som navnet måske kunne antyde, men derimod det mest fantastiske naturen kan tilbyde de danske klunker. Det er 100% økologisk, og det virker som et mirakelmiddel mod problematikken om svedige og lugtende klunker. Kort tid efter man har været i bad, begynder klunkerne at svede og lugte. Men no more. Klunkevoks er so good for your balls. Klunkevoks virker også mod irriterende syninger for tøj, og netop derfor har cykelryttere, løbere og fitnessudøvere også taget rigtig godt imod klunkevoks by Dick Johnson. Så vil du have et super godt og helt unikt økologisk produkt til dine mandlige kunder, der er som skabt til god markedsføring, så kontakt Dick Johnson.